Hvad er forskellen på Richard III og Eddie Skoller? Det ved jeg tror ikke, Eddie har nogen pukkelryg i hvert fald. Det kan få, den guitar. Altså, det er jo forskellen. Det er det så. Altså, nu var det så sjovt, for Eddie Skoller, han er jo solist, som jeg havde æren af at arbejde med en gang for mange år siden. Jeg kunne ikke gøre så meget ved ham, for han vil så meget og kan så meget selv, vil jeg sige. Men da jeg lavede Richard den 3., der lavede jeg det også med en skuespiller, så det var på en måde 2 stand-up-monologer, inden stand-up'en blev opfundet. Ja. Det var fordi, jeg gerne ville lave Richard den 3. Ja. Så jeg tænkte, hvis vi overhovedet skal spille Shakespeare, fordi nogle gange kan det blive så langhåret og kedeligt, ikke? Så hvis vi overhovedet skal spille det, så i dag så skal det være Richard den 3., for det handler om en tyran. Det var lige, der Saddam Hussein, han var på sit højeste nede i Irak. Så, ja. Så skal vi kræfte spille Richard den 3. Og i Richard den 3., der er der 50 skuespillere med. Og det havde teaterchefen, som jeg lige var blevet på det tidspunkt, det havde han jo ikke råd til. Så tænkte, vi må gøre noget. Så havde instruktøren en lille diskussion med jeg så havde en diskussion med sig selv, og sagde, jeg vil gerne lave noget tredje, det skulle ikke lade sig gøre, det har vi ikke råd til. Det skal jeg kraftedeme, men det kan ikke lade sig gøre. Det skal jeg kraftedeme, det eneste, der er vigtigt at spille. Du, Jesper Christensen, han var jeg meget gode venner med på det tidspunkt. Så Jesper, kan du ikke spille Richard den 3.? Jo, du får ikke nogen medspillere. Hvad vil det sige? Du skal spille hele lortet alene. Men det der er i orden, sagde Jesper så. Så lavede vi faktisk hele Richard den 3. Lavede vi ud på mit teater, på Betty Nansen Teater, alene kun med Jesper. Hvordan? Ja, det var også meget fantastisk. Altså, det kom på tvind. Jeg kan huske, der var for eksempel et tidspunkt i stykket, altså, fordi det var tale om dogmer her, ikke? Altså, det var en mand, som var på et hotelværelse. Og vi havde ikke råd til scenografi, så vi lavede bare en lille scene, der var mindre end din scene her, ikke? 2 gange 2 meter, hvor der boede en mand på et lille bitte hotelværelse. Og det var inspireret af, at jeg boede på sådan et dårligt missionshotel over i Jylland, når jeg arbejdede derovre. Og der var jo sådan, at den her mand gik ind på et hotelværelse, og derinde der havde han sådan nogle syner, hvor han altså gennemlevede hele Richard den 3. historie. Som handler om en mand, der gerne vil have magt, og han slår sin familie ihjel og sådan noget for at komme til magten. På et tidspunkt, som det jo altid er på missionshoteller, der ligger der altid en dårlig, altså en bibel og sådan noget, ikke? Og et stykke dårlig frugt. Har I ikke lagt mærke til det? Så der har ligget der i 3 uger, ikke? Siden der sidst var nogen. En eller anden mærkelig grund, som jeg ikke kan huske, så den der rådne fersken, der lå også i vores lille hotelværelse der, den var blevet til Jespers bror. Clarence, altså Richard den 3. har en bror, der hedder Clarence i stykket. Og Jesper, som har jo en fantastisk stemme, det kan man ikke høre så meget af, James Bond var han også med, men altså, han sagde, jeg slår dig ihjel en dag, mand. Altså til den der lille fersken, det var ikke så kedeligt. Jeg knalder dig ned, mand. Jeg kraftedeme med at tage nakken på dig. Og sådan noget. Jeg snakkede til en fersken, det var meget fedt teater. Det gik skide godt, ikke? Indtil vi kom til 3. akt, tror jeg, der er i stykket, hvor der står, at Richard den 3. dræber sin bror Clarence ved at hælde ham ned en tynd vin. Pøj med det. Så var der heldigvis et barskab i det her hotel. Altså, det nok ikke været et missionshotel, kan jeg godt høre. Men der var et barskab. Ja. Og så tog jeg, så sagde Jesper, prøv lige at tage et glas rødvin der. Så tog Jesper sådan et kolbeglas af rødvin, hældte rødvin op og sagde, prøv lige at putte den fersken ned i rødvinen. Så tog Jesper altså den her fersken og puttede ned i det her rødvin. Så den blev mast rundt, ikke? Og rødvin stod ud af det her ferskenkød rød. Jeg kan godt fortælle, det er det bedste teatermord, jeg nogensinde har lavet. Det var helt fantastisk. Hvorfor var det? Det var 10 gange bedre, end hvis der var kommet 1000 statister og sagt, stik hårdt, så til fange, du er død og sådan noget. Det der lille, altså folk havde sat folks fantasi i gang. Det, at du skulle prøve det, det er Clement. Ja. Det ligner simpelthen åben sår, hvis man laver sådan en fersken og en gang rødvin. Kunne I prøve det alle sammen? Altså, og det var fedt, fordi det satte publikums fantasi i gang. Det der tit sker med teater, synes jeg, det er, at nogle gange vi stjæler publikums fantasi. Ja. Altså det største er jo faktisk det der, ikke det, der foregår op på scenen, det der foregår ind i hovedet på jer, når der sker noget. Men, det er sjovt. Men den her kontrast mellem de at have alle rekvisitterne, ikke, og have forum og det store udtræk, eller lave de kæmpe store opsætninger med alle de mange medvirkere på den ene side, som du jo også er kendt for, og som du har gjort, og så på den anden side at arbejde med det lille bitte udtryk, ikke? Enten det er altså Eddie Skoller, der er alene på scenen, eller Richard III, der er alene på scenen. Ja. Du siger i virkeligheden, at det sidste giver mere eller gør mere. Nej, jeg kan ikke være sådan gradbøjte på den måde. Jeg vil sige, lige i øjeblikket er jeg et sted i mit liv, og jeg har rigtig meget lyst til det. For det er sådan noget teaters grundforskning på en måde, ikke? Nogle gange, less is more. Altså, der er nogen, der siger, jo mindre det er, jo større bliver det nogle gange. Ja. Har jeg lagt mærke til.